Hej med dig. Kender du det der med, at man sidder hjemme en lørdag aften, sidder foran fjernsyn? Det er ren lort, det de viser. Og så bliver du ramt af den her fornemmelse af, at jeg kunne id og spise med godt drikke en helt kold øl lige nu. Så du får den idé. Jeg går ud. Jeg tjekker lige køleskabet. Så det gør du. Og du kommer ud. For åbnet køleskabet op. Og der kommer det her lys. Lyset fra køleskabet, der bare sådan blænder dig lige i øjnene. Derfor man skal huske sine solbriller, ikke også? Lyset blænder dig, og det gør så ondt i dine øjne. Du kommer ovenpå igen. Du kommer over, du vender dig til, at der er noget lys. Og så begynder du at scanne dit køleskab igennem, efter om der er nogen øl. Og du scanner, og du starter fra toppen af, og du går ned, og du går ned. Og det du finder i køleskabet, det er, du finder en pose med nogle gamle løg, der er begyndt at spire lidt. Det har alle jo. Så finder du en åben salami, den røde salami nede fra Aldi nemlig. Og så er der den der wokret, du lavede sådan for et halvt år siden. Den har en lidt sjov konsistens, ja. Hvis der ikke er andet, så kan man jo spise den, og så bliver man påvirket. Det er ikke, måske. Det kan også være, at du finder din svigermors hoved, der ligger der. Jeg ved det ikke. Jeg dømmer dig ikke. Sådan er det. Men der er ingen øl i dit køleskab. Og det gør dig egentlig rigtig, rigtig trist. Hvad der kunne gøre dig i godt humør igen, det ville være at komme ned på Vauxhall den 10. september. Det er på lørdag. Hvor du kan opleve bandet Svartsot. Vi har ansat en ugle. Der sidder bag et tromsæt og hammerløs. Og hvis han ikke hammerløs, så bliver han pisket. Sådan det. Så har vi et par halvnøgne mænd, der danser rundt til dødsmetal fløjtemusik. Og vi har en Hans Jørgen, som i denne anledning vil vise sig, vise dig og sig selv måske, jeg ved det ikke, sin bare sæk. Så det. Og vigtigst af alt, og det er jo også grunden til, at vi tager ud og spiller sådan et sted som Vauxhall, ikke? Der er øl. Der er masser af øl, og det vil flyde i stridestrømme, og det bliver pissegodt. Så jeg håber på at se dig, ikke dig over bagved, dig gider jeg ikke se på, dig på Vauxhall på lørdag. Kan du have det?